Hej alle sammen og velkommen til Gør det selv idéer. I dag har vi så et pandebånd. Og det er faktisk et pandebånd, der har en garntråd, der reflekterer lys. Det er altså den mørkere del lige her. Altså det mørkere garn. I dag vil jeg så vise jer, hvordan I kan lave det, og også hvilket slags garn I skal bruge. Og I kan se, det er hæklet ret tæt, og det er jo helt perfekt til et pandebånd. Og så er det også noget, der vil holde dig varm og også beskytte dine ører fra den kolde luft. Og oven i det reflekterer det jo også lys, så det er meget cool. Så det vil altså have en virkelig god effekt, når du har det på om aftenen. Nå, men nu skal jeg nok vise jer, hvordan I laver det og hvilket slags garn I skal bruge. Så bliv endelig her på kanalen. Her har vi så det garn, vi skal bruge i dag. Jeg har desværre mistet markaten. Men det er helt klart noget, du nemt kan finde i butikkerne. Det er normalt noget, der hedder selvlysende garn. Eller reflekterende garn. Sådan noget i den retning. Du skal altså bare kigge efter navnet på markaten. Og med hensyn til antal masker, så tæller vi ikke i dag. I stedet for vil vi måle. Og det kommer jo alt sammen an på, hvor stort dit hoved er. For mig har jeg valgt at lave ca. 50 cm. Det er altså cirka hovedomkredsen for de fleste voksne mennesker. Men hvis du har et pandebånd, der allerede passer, kan du jo bare måle det og bruge den størrelse. Nå, men jeg laver nogle luftmasker, indtil jeg er nået den længde. Og jeg hækler, som sagt, til jeg har en længde på ca. 50 cm. Mit hoved er faktisk lidt større end de 50 cm, men jeg vil gerne sikre mig, at det ikke falder af og sidder lidt strammere. Så når du måler dit hoved, skal du altså bare hækle, og så cirka trække et par centimeter fra, bare sådan, så det sidder lidt strammere. Og så er jeg cirka halvvejs. Jeg har lige nu 22 centimeter i længde, så vi hækler videre. Og så måler vi lige igen. Lad mig lige se, jeg tror faktisk, vi har den rigtige længde nu. Den her længde er altså okay. Det ser fint ud. Jeg tjekker lige, om der er nogle fejl, eller at det er fordrejet. Og når vi så har tjekket, det hele ser okay ud, kan vi så forbinde de to ender. Nu går jeg altså ind i den allerførste maske lige her, altså den allerførste luftmaske, og der laver jeg så en kædemaske. Du går altså bare igennem og trækker garnet med dig. Og her har vi så størrelsen på vores pandebånd. Og nu skal vi så arbejde på at lave det større. Og nu laver jeg så en række, hvor jeg kun bruger fastmasker. Så vi går altså igennem, og vi slår ikke om, og trækker bare garnet igennem, og går så igennem begge løkker på én gang. Så vi har lavet en række til, og her kan du se, hvor langt vi er kommet. Og herover til venstre kan du se den hvide del, og vi går ind på en måde, der hedder spiralhækling, det vil sige, at vi går igennem lige her. Jeg går altså ind igennem den her del lige her. Hvis jeg lige masser det sammen på den her måde, kan du se den her maske lige her. Altså det er den lille V-form. Det er altså vores fastmaske. Nu går vi altså ind i den næste fastmaske, vi kan se. Der går du ind igennem og laver altså en ny en. Og vi fortsætter på den måde. Og fordi det jo er lidt strammere, kan det jo godt være lidt sværere at komme ind igennem, så du må have lidt mere tålmodighed. Men det kommer til at se rigtig pænt ud, når vi er færdige.
Og her kan du se, hvordan mønstret kommer til at se ud. Det bliver rigtig flot. Og vi fortsætter bare på den her måde. Og jeg hækler lidt videre, og så vender jeg så tilbage. Så er jeg her igen, og nu kan du se, at vi har noget lyserødt. Vi har altså den hvide farve her nedenunder, og nu har vi så den lyserøde. Og du kan se, at vi har den anden lyserøde farve nedenunder, og det vil altså sige, at vi nu er færdige med den her række. Altså den her runde er færdig, eller som vi kalder det, den spiralrunde. Og vi fortsætter altså bare på den her måde. Jeg er altså nu begyndt på en ny spiralrunde med mine fastmasker. Og du kan jo bare fortsætte, indtil du føler, du har nået den rigtige størrelse. Altså den bredde, du gerne vil have. Det er helt op til dig. Du kan vælge at have det snævert eller bredt. Så bare fortsæt, indtil du har den højde, du gerne vil have. Hej igen. Lad mig lige tælle, hvor mange rækker, der er her nu. 10, 11, altså 12 i alt. Og lad os se, hvor højt det er blevet. Altså 8 cm. Det er en god højde og størrelse. Jeg stopper her. Men som sagt, kunne du jo selv have valgt at lave mere eller mindre. Her kan du så se de flotte mønster, vi har lavet. Bare med helt almindelige fastmasker. Nu skal vi så lige forkorte den her tråd og forsigtigt trække det ud. Sådan. Og du skal også lige bemærke, at der, hvor jeg stoppede, det er præcis samme sted, hvor jeg startede her forneden. Nu vil jeg så lige vise jer, hvordan du kan skjule den her sidste del, sådan så du ikke kan se, hvor det endte. For at gøre det, så trækker jeg bare lige garnet igennem på den her måde, altså trækker det igennem til den anden side, og så gentager jeg så det samme igen, altså en gang til. Du går altså kun igennem halvdelen af den forrige maske, og træk garnet med dig. Når du så har gjort det, så kan du godt se en lille bitte bule, men ellers kan du faktisk slet ikke se, at du har gjort det. Nu kan vi så væve den del ind og også begyndelsen ind. Og så er vores pandebånd faktisk færdig. Her kan du så se, hvordan det ser ud. Du kan se, at der er nogle meget flotte farver. Jeg er ret vild med den lille del lige her. I må endelig bruge kommentarsektionen til at fortælle mig, hvad I synes om det, og også hvis I har nogle gode tips. Brug den også til at foreslå andre projekter, I gerne vil se her på siden. Giv os endelig en thumbs up og tryk på subscribe-knappen, hvis I gerne vil abonnere og automatisk høre om vores andre projekter. I kan også trykke på notification bell øverst til højre. Og så håber jeg ellers, vi snart ses igen. Hej hej!